på vores eventyr i vores 77'er gennem hele USA, er vi nået til Alabama, og her er der bare sindssygt varmt. Mere om det i det kommende program, fordi vi skal fortsætte, hvor vi slap, nemlig i New York. Jeg skal da love for, at der var nogen, der blev forelsket i den gule gamle Scania i New York i det sidste afsnit. Og som man siger, gammel kærlighed, den ruster bare ikke. Eller gør den? Fordi i det her afsnit skal vi faktisk forbi Cyril, og han har den der røde lastbil, der stod hjemme på værkstedet hos Telmore, og han har den her gamle dame, som er en smule rusten. Tilbage i midt 80'erne, der kom Cyril her til USA, ligesom Telmore han gjorde. Han kom fra Portugal hertil, så kom Cyril, han kom hertil fra Irland i jagten på de store penge. Han startede som en enmandsvirksomhed, som havde specialiseret sig på at lægge fliser. Fliser blev til fortov, og fortov blev til veje. Og i sidst 80'erne, der købte han så sin allerførste lastbil, nemlig denne skønhed. I dag der driver Cyril en seriøs virksomhed her i Manhattan, som har over 300 ansatte, og som har specialiseret sig i at støbe sokler til højhus. Altså seriøse sokler, fordi nogle af de her sokler, de går næsten 100 meter ned i jorden. Da tiden så kom til at investere i endnu en bil, en trækker den her gang, der blev det selvfølgelig også en Scania, som så sideløbende, mens den lå og kørte i dagtimerne, blev brugt som skolevogn i aftentimerne. Begge biler står nu til at skulle renoveres, og indtil for ganske kort tid siden, der har de faktisk indgået i den daglige drift i virksomheden. Og Cyril, han er faktisk så stolt af sin gode gamle Scania, den første han havde, at den indgår i hans logo den dag i dag. Og hans nevø, han fremviser stolt den jakke, som jeg faktisk fik af Cyril, da jeg besøgte ham i New York. Vi skal videre, men inden vi skal videre, der har jeg jo faktisk en skummel plan om, at jeg skal trække min trailer lidt ud for at sætte containeren ned op fra Svanehalsen ned på det lave stykke. Ja, jeg ved udmærket godt, at det giver overhovedet ikke nogen mening i forhold til fremkommelighed i trafikken. Men den her rejse her gennem hele USA, den handler jo på ingen måde om fornuft. I USA der er det faktisk sådan, at der grundlæggende ikke findes en maks længde på vogntog, altså trækker og trailer, som vi kender det hjemmefra. Men derimod en maks længde på selve traileren, som kan variere fra stat til stat. Men kører man med en trailer, der er 53 fod, og det mener jeg, det er 16 meter og 15 cm, så gør man intet forkert i de fleste stater. Og hvis man holder sig til de her 53 fod, 16 meter og 15, så er der ingen begrænsninger på trækkeren. Så hvorfor ikke udnytte det, træk traileren ud, and do it the American way, nu hvor vi er i USA. Vi trækker vores trailer ud med lidt over 2 meter, men rent faktisk så har den et udskud på helt op til 6 meter. Men de 2 meter er nok til, at containeren kan komme ned, og vi stadigvæk har plads til vores Land Rover bag ved containeren. Og ved at gøre det her, så bliver vores bagvæg på selve trækkeren jo også synlig, hvilket jeg rent faktisk synes, den har fortjent, nu hvor vi er i USA. Kæmpe tak til Cyril og alle hans drenge hjemme på matriklen. Jeg var en kæmpe hjælp med containeren med at få trukket traileren ud. Det var mega hyggeligt at møde jer, men vi skal videre, fordi jeg har en skummel plan. Jeg skal ned gennem hele Manhattan, nu hvor vi har trukket traileren ud, og jeg skal hen over Times Square med hele vores vogntog, som nu er næsten 19 meter lang. New York er jo bare en verdensby, og jeg har været her en del gange før. Det er her i New York, hvor USA's nyere historie for alvor tog fart. Da folk i 100.000-vis flygtede omkring 1900 fra Europa, hvor der ingen arbejde var, til USA i jagten
på lykken. Og dengang gjorde USA til verdens ledende industrimagt. Og jeg synes, det er sindssygt at tænke på, hvor mange millioner, der tog afsted uden mobil, uden Facebook, uden kontakt til deres familie hjemme, hoppede på en stor båd med en kuffert i hånden i jagten på lykken i USA. Dagligt krydser omkring 200.000 biler Manhattan, og det er ikke unormalt, at folk står i kø i over 2-3 timer for enten at komme til eller fra Manhattan. Williamsburg-broen her blev færdiggjort i 1903. Og frem til 1924, der var det faktisk verdens længste hængebro. Det vilde er så, at den her gamle bro fra 1903 alene dagligt rummer 140.000 bilister, som krydser den. Og jeg synes faktisk, det er lidt vildt, at de ingeniører, der tegnede den her bro for over 130 år siden, de har garanteret ikke tænkt på, at der var 140.000 biler, der skulle krydse den her bro dagligt. Det er helt bevidst, at vi har valgt at køre om aftenen, for angiveligt så skulle der være meget mindre trafik her om aftenen. Hvor er det bare fedt at ligge herinde midt i Manhattan med sin helt egen lastbil på vej op imod Times Square. Times Square er i dag en af verdens største turistattraktioner. Og der er bare gang i den 24-7 heroppe med musicals, sindssyge folk, der laver alt muligt show og rigtig turister. Navnet Times Square stammer tilbage fra 1904, hvor New York Times flyttede ind i en af de her bygninger på den her så berømte plads, som i dag er verdens mest besøgte turistattraktion, og der kommer årligt over 130 millioner mennesker her til den her plads, og en Scania 77. Tænk, at det skulle lykkes for mig at komme herinde på denne verdensberømte plads. Jeg synes, det er fuldstændig sindssygt. Det her, det er alligevel det mest sindssygt, jeg nogensinde har prøvet. Vi står midt inde på Times Square lige nu. Hele familien i vores lastbil, som vi skal køre hele USA over med. Det er faktisk lidt crazy. Det er bare et kæmpe øjeblik for mig, det her med at køre hen over Times Square. Det er en drøm, der går i opfyldelse, eller måske bare en fantasi. Men jeg kører hen over Times Square i min egen lastbil. Vi har fået nok af biler, der konstant bytter her i New York, og jeg er træt af at lege turistbus i New York nu. Min drøm er gået i opfyldelse. Vi skal videre. Vi skal længere vestpå. Når først man er kommet ud af New York, så glider trafikken faktisk forbavsende godt. Men der er nogle af de her lastbiler, der kommer drønende. De ligger med langt over 130 km i timen, så der er fart på. Og nu vi ligger og kører herovre, så kører vi faktisk på out, hvilket er fuldt lovligt herovre, da vi er registreret som autocamper. Men jeg følger de amerikanske regler, jeg tror jeg nævnte det tidligere, med at følge, eller med at udfylde den her type for logbog, som de har. Nu skal I høre, Arne, min lille søn på 7 år, han filmer det her, fordi jeg har brug for en kamera lige nu. Fordi vi skal forklare, hvad de her bøger de er til. Og det ene, det er en driverbook, som er et papirudgave af vores førerkort, hvor man skriver i, hvor meget man har kørt hver dag, og hvem der har kørt, og hvor langt, og hvorhen man har kørt. Og så derudover, så har man det, der hedder en Vehicle Inspection Report. Og i den, der skriver man, der går man rundt om køretøjet og tjekker af, at det hele er blevet kontrolleret, inden man kører. Og her skal der faktisk stå både bilens registreringsnummer, og selvfølgelig, kig heran, trailerens registreringsnummer. Og det er derfor, vi står hernede og skriver trailerens registreringsnummer. Når sulten så melder sig en gang imellem, så kører vi gerne ind på en af de super fine restepladser, man generelt har herovre, og varmer en lækker hjemmelavet sandwich i panden, som vi nyder på bænken i varmen.
Jeg ved ikke, hvor din McLaren. Vi kører jo på Highway 80 herover i USA, og alle highways, de har nogle numre. Og Highway 80, den går fra New York og så hele vejen over til San Francisco. Og det her talsystem, de har på deres motorvej, er faktisk meget interessant og på en måde også rimelig logisk. Alle tier, altså dem der slutter på 0, går faktisk øst-vest eller vest-øst, men de går i en vandret linje tværs igennem USA, sådan nogenlunde. Og alle dem der slutter på 5, de går faktisk fra nord til syd eller syd til nord. Og det ulogisk for mig nu er, at de starter i vest med 5'eren og slutter over i øst med 95'eren. Jeg er faktisk noget overrasket over, hvor meget opmærksomhed vi kan skabe med en almindelig europæisk trækker. Det de kalder for en overcap her i USA. Og der er rigtig mange, der finder telefonen frem og lige skal have en hurtig video, når enten de kører forbi eller går forbi. Og vi skaber trods alt en del opmærksomhed med vores overcap. Og en af dem, der faktisk har fået nys om, at vi er i USA, det er Mikkel, som er fra Danmark, eller nærmere sagt fra Sjælland. Og han arbejder herovre i længere periode af gangen, og han har faktisk kørt næsten 2 timer, eller var der over 2 timer endda, for at komme til Iowa 80 for at få lov til at hilse på os og være truckspotter for en dag her i USA. Så står man her i Iowa, på Iowa 80, og hvad fanden dukker der op? En dansker, der har kørt 2,5 timer for at komme og sige hej. Vi har det godt i Iowa. Ja, velkommen til. Jo, tak. Så kunne du tænke dig at se, hvem vi ellers møder her i USA, hvad der alt sker på Iowa 80, fordi det er fuldstændig sindssygt. Det er så stort og byder på meget mere, end hvad jeg turde drømme om. Bliv hængende her på kanalen. Tag din onkel, tag din tante, din mor, hvem som helst. Dem, der ikke må gå glip af det her program, dem tagger I lige, for så ses vi snart igen. Ha' det godt så længe. Moine fra USA.